stunder, når jeg har vandret ret ude i den store alhede, hvor jeg kun har haft den brune lyng omkring mig og den blå himmel over mig. Når jeg vankede fjern fra menneskene og mindesmærkerne om deres puslen hernede, der i grunden kun er muldvarpeskud som tiden eller en eller anden urolig tammerlan engang jævner med jorden. Ja, hvad fanden skal det nu betyde? Jo, lad os starte ved begyndelsen. Vi har fortælleren. Han er sådan en romanforfattertype, der godt kan lide at gå rundt ud på den jyske hede og forestille sig, at det hele er en arabisk ørken, og at han er beduin. Det var nemlig meget populært dengang, hvis man havde gået på universitetet, sådan at beskæftige sig med nogle rigtig verdensfjerne emner, og så tale om dem på en meget, meget kompliceret og lært måde, sådan så alle de almindelige mennesker rigtig kunne forstå, hvem der var den kloge, og hvem der var den mindre kloge. Det gik de meget op i dengang. Vores fortæller er for eksempel meget optaget af sådan en romantisk forestilling om, at mennesker sådan overordnet set i det hele taget ikke kan finde ud af det hernede på jorden. Og at det ville være meget bedre, hvis der slet ikke var nogen mennesker eller byer eller noget som helst, men at alting bare var fuldstændig naturligt, ligesom i de rigtig gamle dage. Og hvem ved, mon ikke historien på en eller anden måde også handler om det. Nå, men han kommer altså til et hus ude på heden, og her møder han hosekrammeren. Hosekrammeren, han er sådan en rigtig gnier, der har tjent røven ud af bukserne på at sælge uldne sokker, men som også er så nærig, at han ikke engang gider at spendere bare et par kroner på, at hans egen familie kan komme til at se lidt pæne ud. Han har både en kone og ikke mindst en datter, Cecilie, og det er ligesom hende, det hele handler om at få giftet væk, således at formuen kan overleve. Det der med at have en ung, smuk datter sådan langt ude på landet, hvor der er rigtig langt mellem snapsene, det er åbenbart ikke nødvendigvis det fedeste, man kan forestille sig. For hosekrammeren, han brokker sig højlydt over alle de uduelige bejlere, der kommer til Cecilie. Især en, Esben, der i øvrigt virker til at være en rigtig god og sund og ikke mindst velklædt knægt, udmærker sig i uduelighed. Ikke nok med, at hans far er fattig som en kirkerotte, han skylder ligefrem hosekrammeren penge. Nå, men det er hverken gået værre eller bedre, end at Cecilie selvfølgelig er gået hen og blevet forelsket i Esben. Men de kan naturligvis ikke få hinanden, før han har lidt mere end to stude og en halvtredje ko at bejle med. Så nu har han fået den idé, at han vil drage til Holsten, uden nogen særlig plan i øvrigt, for at se, om der ikke skulle være nogen penge at tjene dernede. Inden han tager afsted, så slår han lige et smut forbi hosekrammeren for at høre, om de ikke sådan kunne tage og vente lidt med at gifte Cecilie væk, bare lige indtil han kommer tilbage. Men det er selvfølgelig udelukket. Så han må ellers tage alene til Holsten og bare håbe på, at hun kan holde sig på måtten, indtil han kommer tilbage. Nå, men det synes fortælleren i øvrigt er vældig sørgelig, og han begiver sig så videre rundt på sin tur ude på heden, mens han tænker på Esben og Cecilie og Arabien og hvad der ellers falder ham ind. 6 år senere, så kommer han så tilbage igen og tænker, at nu er historien sikkert endt lykkeligt. Men nej! Her begynder Sten Stensen Blicher nemlig at excellere. Nu bliver det rigtig trist. For Esben og Cecilie har ikke fået hinanden. I stedet for er hun blevet sindssyg, hosekrammeren er død, formuen er væk, og der er ikke længere nogen til at sælge alle sokkerne. Men vent, siger du måske. Hvorfor blev hun sindssyg? Og hvad skete der med Esben? Kom han nogensinde hjem fra Holsten? Og hvis han ikke kom hjem fra Holsten, kunne hun så ikke bare have giftet sig med en anden, sådan så der stadig var nogen til at sælge alle sokkerne? Ja, det kan jo være et spørgsmål, vi alle sammen sidder og brænder inde med. Og jeg kan egentlig også udmærket forstå, at du stiller dem. Men så synes jeg sådan set bare, at du skulle tage og lette røven og få læst historien selv. Ikke?